Det første er vendt, drengene er på igen. Valdemar råber bro til en lyset mand. Philip vælter gløggen ud på sine jeans. Noah filmer alt og siger det. Fuse, min ven. Held og lykke, dreng. Velkommen til Dansegutterne 7. Adventskalender nummer 3. Ligger med din dame, jeg swiper lidt til højre. Min løgpose er fyldt, det giver mig paranoia. Den siger Stop! I dag der laver vi simpelthen en taste-test af alt luderbenzin, som vi overhovedet kan finde i 3 forskellige butikker. Vi har omkring 40 forskellige luderbenzin med i dag. Og sådan det foregår, det er, at hvert anden vi har drukket, der tager vi et shot. Vi har efter 5. luderbenzin, skal vi tage en challenge, og man skal vælge 2 forskellige, så du kan få 7 og 4, eller 6 eller 7. Som foregår hen på lykkehjulet. Hvis man ikke vil lave nogen challenges, hvis de er for dårlige eller for hårde, så kan du vælge en gang under hele spillet og tage straffen. Og det er en sambuca-bong, hvor du fylder den helt op, og så klapper du den. Vi rater også de her, det er jo en taste test, så vi rater alle luderbenzinene, vi overhovedet har købt. Det er sådan, at hvis Philip giver den 4 ud af 10, jeg giver den 2 ud af 10, Noah giver den 10 ud af 10, så lægger vi de tal sammen, så det bliver 16 ud af 30. Så kan I se, hvad for en I skal gå ud og købe, når I skal til fest. Og vi har selvfølgelig kameramændene med i dag. Matti, som I kender jo. Og Victor. Men skal vi ikke bare komme i gang, gutter? Ja! Og den ser sådan her ud! Shaker Sport. Skål, dreng. Skål. Ja, Den er god. den vil jeg faktisk give en solid 9 ud af 10. Du starter højt. Vi har jo mange igen. Den er ikonisk. Den går way back. Jeg tror, jeg vil give den en 7 ud af 10. Jeg giver den en 8 ud af 10. 8. Shaker Sport, 24 ud af 30 i rating. Skal jeg vælge den næste? Så holder vi os til Shakers-familien og kører en Shaker Original. Shaker Original. Vi hopper ud i den. Skål. Jeg tænker, Den er Red Bull. den smager lækker. Ja. Jeg tror, jeg vil starte med at give den 7 ud af 10 igen. Jeg giver den 6 ud af 10. Den er ikke lige så meget som sport. Nej. Jeg giver den også en solid 7, ligesom Valdemar. Den smager bare en Red Bull. Den fik så 20 ud af 30. For vi skal ud i noget Breezer Lemon Light. Breezer Lemon Light. Skål, gutter. Breezer Lemon, personligt selv 4 ud af 10. Den giver flashback for tequila. Jeg tror sgu også, jeg giver den en 4. Den er ikke helt i stødet. Jeg giver den en 3'er, fordi jeg kommer kun til at tænke på tequilaen. Ja, Breezer Lemon, 11 ud af 30. Så tager vi shot nummer 1, og det er selvfølgelig med kameramændene. Hvem var den brække så? Mig. Der er jeg for flashbacks, men for det bliver Og det er selvfølgelig Sambuca, vi kører. Så nu er min tur til at vælge igen. Jeg tænker, vi tager sådan en Breezer Strawberry. Du tager din finger om bagved her, og så skubber du. Skål, gutter. Skål, dreng. Start med din rating på den her. Jeg giver den faktisk en 5'er. En 5'er. Jeg synes, den ligger lige i midten. Jeg synes faktisk også, at jeg vil give den en 5'er. Jeg synes, den er lidt for syntetisk, lidt for sød. Det er jo fuldstændig outrageous, det der. Den får 100% en 9 ud af 10. 9 ud af 10. Rating er 19 ud af 30. Shot time! Og jeg snupper sådan basse op. Breezer nummer orange. 3, 2, 1. Jeg skal få den. Skål, dreng. Skål. Jeg vil gerne starte med at sige, det er en 5'er. Den er klassisk, den er god. Jeg vil så mene, at den får en 9,5. Den er vanvittig, den her. Trækker. Jeg giver den en trækker. Så nu er det challenge nummer 1. Første challenge. Alright. Så lad mig læse det første højt. Bælteslag af Mathias. Og han er en fucking svand, så jeg ved ikke. 10 TikTok scrolls og recreate den. Han har TikTok'en. 8, 9, 10. Nej! Så skal vi bare videre, direkte videre. Det var nogle fede challenges, Noah. I kan se hans sæst i TikTok på Dansegutterne. Jeg tror bare, jeg vælger en mojito fra Rema. Mojito. Rema Mojito. Jeg tænker bare, jeg starter nu. Og for den sølle pris af 10 kroner, jeg tror, jeg giver den en 6 ud af 10. Jeg tror, jeg giver den en 5 ud af 10. Den er meget midt. Jeg tror faktisk, jeg er billig på den her. Altså, det er jo en udmærket en. Fin til prisen. Så rating, det er 16 ud af 30. Så er det så tid! Nummer 3.
Vi tager den her. Red Love med smag af jordbær, citron, lime og rabarber. Skål! Den er virkelig midt. Jeg vil give den en 4. Jeg synes jo, jeg er fuldstændig uenig med Philip. På den faktisk gerne give den 6 ud af 10. Ja, jeg er faktisk i Philips båd. Jeg vil 100% give den en 4. Den er 14 ud af 30. Så tager vi en Yellow Dream. Og den Yellow Dream, den består af mango og passionfrugt. Lad os se, hvad den kan. Nu er du bare sød, mand. Bare prøv den her. Skål! Jeg vil starte den her ud, og så vil jeg faktisk sige, at den smager ufattelig meget københavnerstang. Og det kan jeg godt lide. Så jeg vil faktisk give den her en 8. Altså, jeg vil jo faktisk næsten gerne hoppe i din båd, men jeg giver den en 7. Jeg vil gerne være nogenlunde med, så jeg giver den en 6'er. Så den har fået 21 ud af 30. Den kommer helt op på en anden plads. Lad os bare hoppe direkte videre til et shot mere. Det er en af plejehjemsmad. Det er fra rød. Så er det shot nummer 4. Jeg vil lige vise dem en svampesuppe. Det her, det var low-key clickbait. Den her har ligget og kigget på mig. En breezer, raspberry and yuzu. Breezer, raspberry and yuzu. Skål alle sammen. Jeg synes, at den er god. Man har fået den et par gange jo, og jeg synes, jeg vil give den en 5 ud af 10. Jeg vil gerne sige, at den er fuldkommen elendig. Altså, jeg giver den en 2 ud af 10. Nej, jeg er ikke forstået. Jeg giver den en 1'er. Jeg hader den her. Den smager til det der røvhul. 8 ud af 30. Og jeg vælger den her. Smirnoff Ice Raspberry. Smirnoff Ice, raspberry. Det er den der mango passionsfrugt, der ligger der. Den smager også bræk. I har virkelig lort i den spanden i. Kan vi ikke bare smage på den? Skål! Jeg vil allerede gerne starte, så jeg vil give den en 3 ud af 10. Lasse optag med også. Det her, det er jo en af mine personlige yndlings. Den er gået med mig i sygt, bræk, sommer, vinter. Jeg giver den 10 ud af 10. Noah siger 1. Den er lort. Så på grund af de andre, det er delusional, så får den en 14 ud af 30. Så er det shot is still. Oh, shot! Shot nummer 5! Og det er Philip, der tager en challenge. Spin the wheel, Philip. Vi har nummer 23 her. Snus i næste 10 shots plus 2 shots. Så har vi nummer 3. Den siger, du er venstrehånd. Nakkeslag per fail. Ja, og det er super lækkert, dreng. Skål, dreng. Nummer 11. Den giver jeg en stabil 6'er. Jeg har et andet over for jordbær. Jeg vil give den en 8. Jeg giver den en 6'er. Den har fået en rating 20 ud af 30. En sommersby med mango og lime. Sommersby, mango og lime. Det er 100% et. Altså 0, hvis man kan gøre det. Ja. Jeg vil følge efter Philip og så sige en etter. Den er fucking ulækker. Det er Prøv at høre, det her det er den værste gren, du har drukket, dreng. 3 ud af 30. Stabil sidste plads. Stabil sidste plads. Første flaske shots. Done. Shot nummer 6. Har du venstrehånd der? Giv mig en booster. Nej. Jeg vælger sådan en her. Det er den bedste af mokai, man kan få. Så jeg vil gerne give den en 4 ud af 10. Jeg giver den en 3 ud af 10, der er ikke noget at sige. Jeg vil gerne give den her en 5'er. En 5'er. Jeg får 12 i vurdering ud af 30. Shot nummer 7. Jamen, skål alle sammen. Og jeg tager den her lyd benzin. Shaker ananas. Skål. Skål. Ej, hvor er det klart. Jeg kan ikke lide ananas. Den får en etter. Jeg er meget uenig med Philip på den her. Jeg giver den faktisk en super. Jeg vil faktisk næsten følge Noras fodspor, og jeg vil give den en 6'er. Jeg vil tage den her shaker. Sport pink. Shaker. Sport pink. Jeg vil gerne give den en 6 ud af 10. Jeg tror bare, jeg giver den 4 ud af 10. Der vil jeg sige, at jeg er lidt uenig med jer. Jeg synes, den er fantastisk. Ja. Jeg giver den en 8. 1830. Mig og Victor, vi har sat 2 challenges mere på. 2 ud af de 6 på hjulet bliver crazy. Der er 7 og 31. Yes, jamen jeg har fundet mine challenges, og nummer 7, den læser hak i øjenbrynet. Så har vi nummer 31. Modstander laver drink. Drikker du det hele, må du give 10 shots. Drikker du den ikke, skal du tage 10 shots. Okay. Og Valde, der sidder her, og drengene er i gang med at blande. Jeg sagde, det bliver værre, end hvad det var tidligere.
Blandet med lidt tequila, der var mexikansk, ikke? Jeg er lidt mugg i den her smør. Så. Og så lidt sambuca. Og så henter jeg faktisk... Der er drinken. Skål. Jeg brækker mig. Den er gennemført. 10 shots til Nora. Du må give til noget for mig, din dumme perker, mand! Du elsker jo sambuca. Kom. Bare du ikke bejder af sofaen, ikke? Det er kun dig, der er med fucking sommersprøjter! Blackberry. White teas. Raspberry. Skål, gutter! Jeg vil starte med at give den... jeg vil faktisk gerne give den 8 ud af 10. Jeg synes faktisk, den er god. Så starter jeg med at sige, at jeg vil gerne give den en 5 ud af 10. Den er midt. Og jeg siger, at den får en 3'er, for det er en fucking homodrink. 16 ud af 30. Nu trækker jeg Raspberry Flavor Cocktail. Raspberry cocktail. What the fuck, det er fredag? Nej, men det er søndag. Nej, det er lørdag. Raspberry cocktail. Så personligt selv er det her en af mine yndlings, og derfor vil jeg gerne give den en 7'er. Jeg er lidt i samme måde som Philip. Jeg giver den faktisk en 8'er. Jeg har drukket den her for meget, så jeg har lyst til at give den en 5'er. 20 ud af 30. Vi tager en personlig favorit. Lemon Flavor Cocktail. Den ser sådan her Så ud. stop optagelse. Shot nummer 12. Ej, den er altså fuldstændig klasse. Det er en 10 for mig. Jeg vil gerne følge den op og sige 9 ud af 10. 7 ud af 10. Den her Lemon Cocktail fra Netto, den får en førsteplads. 26 ud af 30. Philip han tager simpelthen sin challenge nummer 2. Så Philips første challenge, det er at ringe sin eks. Sige, jeg har drukket, og jeg har tænkt over det. Jeg savner dig utrolig meget. Eller 5 shots. Yes! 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 Så jeg fik enten ring til min eks, eller 5 shots. Så jeg tager selvfølgelig 5 shots. Hvis det røver en sang, var det en banger. Hvis det røver en sang, var det en banger. og jeg tager bare Breezer Passion Fruit and Mango. Breezer Passion Fruit and Mango. Max en 2'er, den her. Jeg giver den også en 2'er. Jeg giver den en 4. Og jeg har valgt en Sommersby Elderflower Lime. Sommersby Elderflower Lime. Den sidste, det var simpelthen en Smirnoff Ice. Skål. Skål! Jeg tror, jeg vil give den en 9 ud af 10. Det her, det er en straight up 10 ud af 10. 10 ud af 10. 10 ud af 10! Jeg gav den 9 ud af 10. Den får nummer 1! Vi klarede den, dreng! Jeg er så stolt af jer. Svinger gennem baller, råb med drenge, hvor vi skal få druk. 20 lapper lige i lommen. Breezer pineapple. Shaker Orange. Apple. Sommersby Apple. Pineapple! Breezer lime. Små patter i en push-up og en crop top. Man kan virkelig se, at du er kommet fra party. Ved ikke, hvad du er på, eller hvad du